Er der nogen, der har lyst til at prøve jobsamtalen? Kom op på scenen. Er der en frivillig? Det var dig. Kom du op til mig. Hallo. Hej, velkommen. Hvad hedder Tak. du? Hej, jeg hedder Maja. Ja. Okay, det her det er selvfølgelig røg. Det har vi. Vi har øvet det her, ikke? Det er Maja. Jeg har gjort det lidt omvendt, fordi jeg har først lært Maja, hvordan man ikke skal gøre. Og så har jeg så øvet med Maja i, hvordan man skal gøre. Så vi tager simpelthen lige, I får den hands on her. Velkommen. Tak. Rigtig godt at se dig. Tak skal du have. Og så kigger vi ud mod publikum, fordi vi leger, at I er mig, han har sagt. Hvor er det dejligt at se dig. Fantastisk ansøgning og CV, du har skrevet. Der var jo 2.786.000 ansøgere, og vi har så indkaldt 12. Du er en af de 12. Så du står faktisk allerede lidt på vinderstable. Vil du gerne starte med at fortælle lidt om dig selv? Ja, det vil jeg gerne. Jeg har arbejdet rigtig meget med... Sådan her er mange det ting. desværre... Ja, jeg har undervist i, hvordan man ikke skal gøre først, det har jeg sagt. Sådan her er det desværre mange, der starter. De starter i et stort ikke? I Toastmasters, sådan en taleforening, der er der noget, der hedder counters. De sidder og slår en streg hver gang, man siger øge. Hvorfor siger man øge? For at få tid, ja. Hvorfor siger man også øge? Usikkerhed, ja. For at tænkepause. Jeg siger det kan mærke, nu hører I øget, fordi nu er vi opmærksom på det. Når du er på i en jobsamtale, så går tiden 3 gange hurtigere ind i dig, end den gør hos lytteren. Vi tager lige en pause, det er vigtigt det her. Man vil ikke kede modtageren, derfor siger man øge. Lydpausen, pausen i lyd, har modsatte virkning. Det vil I se lige om et øjeblik, når Maja laver den. I enhver eksamenssituation, så er det rigtig dejligt for modtageren, arbejdsgiver, sensor, at der er en pause i lyd. Især hvis man har sagt et eller andet point. Det er tungt stof, filosofi, et eller andet, så giver man lige tilhørende en lydpause. De har fuldstændig modsatte virkning af øget. Jeg var engang til et foredrag. Jeg holder meget af en kunstner, og hun maler, og så skriver hun også bøger. Men hun havde godt nok aldrig nogensinde lært at holde et foredrag, fordi jeg kunne simpelthen ikke holde ud at være der. Hun sagde flere gange, end hun sagde et normalt ord, og jeg var nødt til at gå. Og var det synd for hendes kunst, at hun var så god til at skrive, og så god til at male, og så dårlig til at holde foredrag. Det var øget, venner. Når I øver jeres elevator pitch, får jeres kæreste til at sætte en streg, hver gang I siger øge. Når der ikke er flere øge, så kan I den. Dag, rigtig hjertelig velkommen. Godt at se dig. Tak. Har du lyst til at fortælle lidt om dig selv? Ja, det vil jeg gerne. Jeg har studeret en masse inde på Københavns Universitet, hvor at jeg har fået nogle rigtig gode... Man ser det ikke selv. Optag jer selv. Jeg har oplevet det så mange gange, når jeg træner folk i jobsamtalen. De kan også sidde på en stol sådan her. Altså den der stol, der kører rundt. Jamen, jeg hedder Asbjørn, og den kan virkelig køre, ikke? Man kan slet ikke høre efter, hvad de siger, vel? Og jeg vil enormt gerne have det. Lod du mærke til, at du sad og kørte? Nej, det gjorde jeg overhovedet ikke. Man lægger simpelthen ikke mærke til det. Kan du så smide det væk, ikke? Hvis I har brug for det der, og det er ganske naturligt, så gør det med stortone. I skal så ikke have sandaler på, vel? Dengang jeg læste kemi på medicin, jeg mistede alt orientering, fordi der var en lærer, han havde aldrig lært at holde foredrag. Vi så ham kun med ryggen til, og så fyldte han en hel tavle med brygger. Undskyld mig, du så der så fint. Han fyldte en hel tavle med brygger, og så til sidst var der en, der sagde, prøv at lægge mærke til, når han blev ekstra ivrig, så går han havde nemlig kun sandaler med strømper på, så går stortåen rigtig hurtigt op og ned. Og for den dag fik jeg intet mere, det blev simpelthen... Ja. Mine damer og herrer, nu skal I høre et elevator pitch. Det fuldførte. Det er fuldførte af Maja Thorslund. Værsgo, arbejdsgiver sidder der. Tak. I det næste 1,5 minut, der vil jeg fortælle lidt om min uddannelsesbaggrund, hvilken karriere jeg har haft, hvilke resultater jeg har været med til at skabe, og hvorfor I skal ansætte mig.
Jeg har en uddannelse som international virksomhedskommunikationsbachelor fra CBS. Jeg har en kandidat i sprogpsykologi fra Københavns Universitet, og sprogpsykologi det er et studie i at skabe formidling og forståelse. Jeg har arbejdet både i store og små virksomheder, inden for det offentlige, det private, NGO'er. Jeg har faktisk 8 års arbejdserfaring, fordi jeg fik min første studiejob i 2007 og har været aktiv lige siden. Nogle af de ting, jeg har været med til at lave, det er projektledelse, event management, kampagneplanlægning. Og de resultater, jeg har skabt, det er, at jeg har sikret 100% fremmøde til 3 ud af 4 events, jeg stod for. Jeg har reddet en udendørs event, da det begyndte at øsregne, og jeg havde et kvarter til at skaffe os et indkøbscenter, vi kunne komme ind i og holde den i. Og så har jeg stået foran 60 mennesker ude hos Ernst & Young og speaket. Så grunden til, at I skal ansætte mig, det er fordi, at jeg har en sindssygt høj arbejdsmoral. Jeg stiller høje krav til mig selv, og det er vigtigt, at jeg leverer, og I ved, at jeg leverer. Og så gør jeg bare alt, hvad jeg kan, for at vi har det godt sammen i afdelingen. Tak. Hvor mange tal de der? Ikke det eneste Vil I ansætte hende? Sådan der, du var. Fremstod hun ikke bare helt naturlig, helt nede på jorden? Øv. Det er elevator pitch, så kan det blive sådan der. Vi skal heldigvis blive lidt i Maja endnu. Fordi at Maja har været inde og ven hos mig. Men allerførst skal vi lege. Maja, du har ikke noget med at blive stående, vel? Nej. Vi har ikke rigtig forberedt det her, så jeg skal lige... Hun skal være okay. Mine damer og herrer, jeg vil til at fortælle jer lidt om kroppen. Og værdien af kroppen. Værdien af stresshormonet kortisol. Stresshormonet kortisol. Det kan I styre. Det er et vidunderligt dejligt hormon, hvis man har for lidt af det. Hvis man har for meget af det, så kan man ikke tænke, så går det ud over hukommelsen. Inden I går ind til en jobsamtale, så kan I styre jeres stresshormon kortisol. Det her det ligger i form af, på YouTube i form af spyttester. Man kan måle, man spytter før, man gør øvelsen, og så spytter man efter. Hvor mange her er meget nervøse, inden de skal ind til jobsamtalen?